Det var lige en hurtig tur, vi fik lov til lige at komme ombord her. Skal lige passe på, hvor man træder hen. Der er lidt vej endnu, men det begynder da bestemt at ligne en båd. Det er Trine og Mitz. Lille rum. Der er en lidt bredere seng end i de andre. Det er Trine glad for. Så jeg ikke ligger og fylder for meget. Der er aircondition herinde. Alt mulig teknik. Køkkenet er ved at ligne lidt. Det hele er ved at ligne lidt. Men en måned mere vil nok gøre underværker. Det er en stor dag, det er godt nok. Det er noget, vi har set meget frem til. Der har vi gæstekahytten herude, eller i hvert fald den tredje kahyt. Badeværelse, lige en hurtig tur. Toilet. Og Maries kahyt. Der er opbevaring over i siderne i modsætning til en vitrinevej. Cockpit. Der kom en Bimini på taget her. Siden sidst vi var her. Instrumenterne er monteret. Masten er kommet på båden. Den hvide trampolin. Vi får se, om det er den, vi beholder, eller hvad det er. Vi skal have den sorte.